I aften skal vi blandt andet se på den nyeste sikkerhedsteknologi i forhold til indbrud. Her er det Station 2. Hvert år forpester indbrudstyve livet for 10.000 vis af danskere. Nu vil vi gøre vores til at hjælpe jer med at standse tyvene. Når en tyv bryder ind, er det oftest igennem sådan et vindue. Her en standardløsning til små 3.000 kroner, og som tidligere tyv Martin Rasmussen i et snuptag altså lige fik op. Men kan man egentlig købe sig til en bedre og mere sikker løsning? Det tester vi i aften. Vi tester vinduet her, døren her og det andet vindue, der er på langsiden her. Fælles for de her tre løsninger er, at de er indbrudshæmmende. Det vil sige, at de er testet og certificeret til at kunne holde indbrudsforsøg ude i 3 minutter. Per Bang Jensen, dit vindue ligner en almindelig slags. Hvad kan det her vindue? Ja, det ligner et almindeligt vindue, men det er bygget op på en sådan måde, så det kan ikke aflistes, det kan ikke underbores, det kan ikke brydes op med et koben, og glasset, det er bare rigtig bøvlet at gå i gang med, så her kommer Martin ikke igennem. Vi får se, om ikke andet. Martin, du har valgt at vælge noget udstyr, som du mener skal bruges til de her tre løsninger. Ja. Jeg ved, du har en plan for, hvordan du vil lægge ud med vindue nummer 1 herovre. Hvad er din plan? Jamen, det er at bruge kobenet og starte med det, og løsne lidt. Og så finder jeg ud af sådan gående, hvad jeg skal bruge med nogle kiler måske, hvis det bliver nødvendigt. Nu skal Martin Rasmussen, så tidligere tyv, forsøge at komme igennem den første indbrudshæmmende løsning, som er vinduet her. Vi sætter stopuddet i gang. Martin, begynd. Per Bang Jensen, det er jo sådan set dit vindue, Martin Rasmussen er i gang med her. Hvad tænker du umiddelbart lige nu? Jamen, jeg tænker, at han går frisk til den, men jeg er foreløbig fortrøstningsfuld. Hvordan kan det være, at du er så fortrøstningsfuld? Jamen, jeg synes, at vinduet det holder rimeligt. Og umiddelbart her, han går ikke igennem ruden. Overrasker det dig? Nej, ja, nu har jeg jo ikke Martins ekspertise. Der sker i hvert fald noget her. Du er nærmest mundlarme, Per Bang Jensen. Jeg ved så ikke, hvor det er bedst for en tyv at bryde ind, om det er karmen eller ruden, men altså det ser ud til, at han gør lidt af begge dele. Ja, det jeg ved med det vindue her, det er, at det er sikret hele vejen rundt i kanten. Der er nogle forskellige hængsler. Ja. Hvor mange hængsler er der i det her vindue her? Der er helt op til 10 hængsler, lukkepunkter i sådan en vindue her. Og hver af lukkepunkterne skal tage et tryk på 800 kilo, så der skal kræfter i. Og han har altså 3 minutter til ligesom at bryde ind i vinduet her. Ja. Og jeg prøver også at se nærmere på dig, Jakob Petersen, fordi du har så et andet vindue herovre på langsiden. Hvad tænker du om den metode, som Martin Rasmussen bruger her? Jamen, jeg synes, han bruger et ret voldsomt koben i forhold til det test, det egentlig skal laves med. Så det er ikke helt fair, det der. Det synes du ikke? Nej, det synes jeg ikke. Men umiddelbart, altså han har bare fået et realistisk setup. Ja, hvordan bryder man ind? Og så har han valgt det udstyr, han tænker skal brydes op med. Det er fuldstændig korrekt. Han har selvfølgelig sådan en med, det kan jeg godt se, men han har bøvl med det der. Og det er på grund af alle de lukkepunkter, der er i det vindue. Per Bang Jensen, er du stadigvæk optimistisk omkring det? Hvor lang tid er der gået derude? Kan vi få det at vide herude? 1 minut og 50 sekunder. Okay. Ja, er du fortrøstningsfuld, Per? Ja, så 1 minut mere, det skal det nok holde til. Nu skal vi se her, fordi det vi også kan drøfte her til Bang Jensen, det er jo, at man laver en masse larm i det her setup her. Hvad fortæller det dig lige? Jamen, det stresser ham selvfølgelig. I et kvarter som det her, der vil det jo ikke være optimalt med så meget larm. Der vil være en del der? Ja, det vil der være. Der vil være noget nabo-bekymring der, ikke? Og Bo Elkjær Jensen, lige om lidt, der er det din dør. Hvad tænker du om det, som Martin har gang i lige nu? Jamen, han går jo frisk til den. Han virker som en fyr i god form og kraftigt værktøj, så det er rigtig spændt på. Lukkepunkterne her, Per Bang Jensen, virker de, som de skal, mener du? Tilsyneladende. Altså, jeg vil tro, at han har brudt et enkelt eller 2 af dem op indtil nu. Og de andre sidder jo stadigvæk intakt, så... Og umiddelbart lige lamineringen af selve vinduet, den kan vi ikke bruge til noget nu, den er brudt op. Nej, det er kun... altså, lamineringen, den er helt intakt. Det er jo en 3-lagers energirude, og de 2 almindelige... Så er der gået... Undskyld, jeg afbryder dig, Per Bang Jensen. Der er gået 3 minutter. Martin Rasmussen, tiden er gået for vinduessetupet her. Vi skal videre til en ny løsning. Martin Rasmussen. Martin, så er vi færdige. Der er gået de 3 minutter. Du kan ikke høre det. Jeg ved det godt.
Sådan gik det til. Den sidder faktisk i låsen, den der, ikke? Ja, der er flere lukkepunkter at tage af.